hopper først, når jeg er klar. Okay? Undskyld! Du må ikke sige det til min far! Livet på arken har ikke været let. 147 dage uden land i sigte. Hvad er det der? Det er samme som i går. Og det der? Det er en brandudgave af det der. Er det der alt den mad, vi har tilbage? Jeg må bare prøve at få så meget ud af det lidt, vi har. Her! Dan, hvor er børnene? Land? Finny! Du vågnede. Godt. Du er en næstrianer? Ikke prikke til mig, min ven. Jeg har bygget kolonien her for at beskytte næstrianerne. Wow. Imod de kødædende bæster. Arken har lagt til land. Åh, så går det løs. Skal vi ikke hjælpe dem? Hvad tror du, de spiser, når der ikke er mere mad? Sten? Nej, ikke sten. Ja. Yeah. Vil du have, at vi skal løbe frivilligt ind i kløerne på dine kødædende venner? Hvis vores tid på arken har lært os noget som helst, er det at... Man må aldrig ende i en kildekamp med en flodhest. Nej, Dan. Den har lært os, at det er muligt for alle os dyr at lægge vores forskelligheder bag os. Kom med på eventyr. I den største historie gennem tiderne. Ups, dyr overbord. Hvad har I gjort ved arken? Har I ødelagt arken for at bygge et spabad? Nej, vi har ødelagt arken for at bygge tre spabad. Slap af. Tag en mocktail. Kommer snart.